I dag vil jeg gerne vise, hvordan man arbejder med Lego Spike. Først putter du dit batteri i din Lego Spike. Når du tænder for din Lego Spike, kan du faktisk bruge den uden at kode. Du tænder den ved at trykke på knappen. Når du trykker en gang, kommer der 6 firkanter. De hedder A, B, C, D, E og F. Prøv at sætte motoren i B og sensoren i A, så starter motoren. Prøv at bygge Lego på motoren og få den til at bevæge sig. Prøv nu at sætte endnu en motor i F og endnu en sensor. Denne sensor reagerer på farver. Nu kan du få motoren til at bevæge sig med farver, og når du trykker på den. Når du skal slukke din Lego Spike, skal du holde knappen nede et par sekunder. Husk, når du er færdig med dit projekt, skal du altid rydde kassen op, så den er klar til den næste, der skal arbejde med Lego Spike.